sikker på, at du har nok talater og mikroplastik med i til træ. Ja, præcis. Det er rigtigt. Der er et godt kram, ikke? Jeg ved, hvad du skal have i gave af mig. Du skal have noget stål. Du skal ikke få scannet bollerne, hvis det der det er standard. Du får noget metal af mig. Du skal have sådan en her. Ja, glas. Okay boys, vi skal lave 10 dips på 20 kilo. Ja. Så skal vi lave 30 meter farmers walk. Ja. Og så skal vi lave knee raises med denne her frække. Ja. Så skal vi lave 12 af. Ja. Der er helt tiden en, der arbejder, og en, der hviler. Hver gang vi har købt en runde, så stiger vi væk. Så ser vi, hvad der sker. That's it. Uden starter. Du ser stærk ud, bror mand. Ser du? Du ser stærk ud. Hæft det her. Nå. Nå. Svær ramme. Ja. Jeg skal have den vandret. Ja. Tung i klar bæk for at sætte det gear. Det er fordi det er så tydeligt. Jeg plejer aldrig at bøllehat på, er det ikke rigtigt? Det er bare mig, der har været herinde. Jeg plejer at være ved at sætte en blæ lige nu. Det er fordi, jeg vil bare gerne være ligesom Burhan. Han gjorde det før pandemien, der var det altid bøllehat. Hjort for bøllehat. Det midterste. Ja, det er stille og rolig træning i dag. Ja. Men stadig hårdt. Ja, altid hårdt. Lidt skridt ad gang. Coach i 1,5 måned. Du kan jo spørge coach, hvem er mig og ham, der har mest grebsstyrke, mens jeg lige kører det her sæt. Det kommer an på, om det er real life, eller det er klinisk test. Det ser overhovedet ikke tungt ud. Det er ikke tungt. Det er bare, jeg bruger mere kræfter på, for ikke at komme til skade. Sidste runde, det bliver hårdt. Alle de der billeder. Når vi kører weighted sit-ups med, vi skal derovre. Vi skal lave 12 reps. Jeg skal have 40 kilo. Hvor mange reps? Du må ikke sprækker, hvis du ligger på. Nej, det er nok bare. 25, 20, 30. Du lægger bare fødderne rundt om, og så lægger du bare køren til brystet. Nej, det er ikke noget det her. Det er ikke endnu. Okay. Se løjer lige om lidt. 6 bænkpres. Så kører vi en burpee. Push-up på. Snakker vi. Knee kick. Snakker vi. Kick. Ned. Op. Kører vi 10 af. Så kører vi 12 gentagelser i weighted sit-up. Hvert 4 minut.
bare aldrig den der. First prize. First prize er fladbrød. Stærk, Ulla. Yes! Sidste. Yes! Så. Lækkert. Hvornår skiftede han til shorts? Jeg har fart på i dag. Jeg tror, det er pre-working deroppe. Han er elektrisk. Sådan er han altid. Han er oppe at køre. Ja. Jo. Det gør I selvfølgelig. Det er rigtigt, det skal du glæde dig til. Ja. Få et telt på en bakketop. Det er hyggeligt for dig. Og du skal hverken synge eller danse eller noget. Store shorts og bøllehat ned over øjnene, ikke? Så bare afsted. Incognito mode. Coach han vinker til os. Skal jeg køre til den der? Nej, jeg har ikke engang kørt det. 5 nakke. Efter 5. Det der, det gider jeg ikke. Der er ikke andet. Der er ikke andet. Det er der 10'erne. Færdig i kættet, mener jeg, forover. Det var 15 6, 10, 15. Hvor du har det. Selv Buren, han er ved at være der. Altså, han er jo godt kørende, så der skal også et stærkt program til at få ham ned. Det var dejligt, Buren. Tak for det. Det var hyggeligt. Og god måde at starte ugen på. Forward to fuck you Friday. Det ved jeg ikke, hvad er, men det vil jeg gerne. Træner fredag. Det er fredag morgen. Tak for træning, bro. Det er din træning. Rigtig godt kørt. Det er din træning. Lad os gøre det igen snart. Det ved du. Jeg ruller bare op. Bare gør en ting. Jeg skriver i næste uge. Okay, vi er hjemme fra London. Kom.